Ramons datimo paucs, bien si sonta melita n'orla da vosa d'ombrazione del Pievel. Am Rums della Frisia del Nord e Tiara Tudeste dati au biapi paucs. Mopli occhien. Giuventecina de quelles duas minoritats linguisticas dell'Europa ad autras in questi anni si muste al Snow Exchange. Els van bomos in pista, els han emince gi luvratoris. Casper Nicca ha visitau quella santupada organizzata dalla Giuventecina Romancia La Giuro. I scho giuvens vinen or dell'intera Europa. Els beiafen lungats de minoritats somejant a romansch. Nus accompagnain dus de dels. Ik heet Sieke, ik kom van Ormrom, dat is aan Ierlund en Noord-Fraslund. En ik ben schouwend van de jord. Moin, jeg lærer til daglig i Sønderjylland i Esbjerg, og jeg lærer erhvervsøkonomi med sport og eventmanagement. Jeg er 21 år gammel. Sieke a Tore, tots dus vinen della regione de confegn tra inter Danmark e la Terra Tudestia. Sieke beiafa Frieslandais del Nord. Tore beiafa Syneusk in dialect danes schelzo da acnamench della minorità Tudestia e Danmark. In antieri anda fan els visita tis giuvens romanschs per il conschismo, vice me. Dat ik lier skito kæren, og også med jo mennesker, dat ik jo kender og så hvad der ellers er. Nej, det handler jo ikke kun om ski. At køre ski, det er selvfølgelig fedt, men altså, det er da fedtere, at vi har en sammenkomst, som vi siger sønderjysk, at vi mødes med de andre mindretal, og hvordan det er sådan, og mødes nogle andre folk, hvordan gør man det i andre lande, nogle andre kulturer og sådan. Altså, det er rigtig fedt. A per tots dus i ple important la compagnaia. Hey, ihr müsst schon her schauen! A cui in tots insieme lo agida menzacien contra la Babilonia i Tudest. Bien per la compagnaia e pulenta. Quai sota de las contradas de las minoritats, si era insieme, ma era bever, a consunt, patalar, cruschen traversis longats a las culturas. Els soden an lurtiares dis davos, ad els in los sin quai. For mig er det ikke noget selv noget, fordi jeg er opvokset det sådan, og jeg kan ikke altid forstå andre folk, at det er noget selv noget. Så for mig er det bare normalt, fordi jeg kan jo kun det, som jeg er opvokset, men tit når jeg siger nogle helt normale ting, så er det bare sådan. Og så tænker de, okay, hvad er det for noget og sådan, men for mig er det jo bare normalt, så. La sera presentano tots lu specialitats, ma tra intersager lanzacet a quain liqueur dat discussions pli seriuses. Is problems dis romanschs paren quasco problems de luxus. A schaia dati ter la minoritat Tudestia e Danmark an gots plers ca sa turpegen da sudir ta la minoritat. A dank pli poc darir a Sieke. Under skole vi Ormrum as det næn, og vi har næn underracht of så wat Ømrang og Frasch an Festland, altså den beder man så strid as det er soffel, det er en bit mur under Borsel, vil jeg sige. Impuls da patercer sulis confins, quai ad un poetir conschis, quai vinen a prender cun cui tornan an la patria.